øvelse 6. Bliv øvelsen. Når vi nu her starter helt fra bunden, så starter I øvelse 1. Og ja, det er nemt med en lang snor, fordi det skal aldrig kunne betale sig at gå væk fra dig. Så du står på den. Du siger bliv, så tager du ud en ben, holder lige bliv hånden tilbage. Godbid. Bliv. Holder lige hånden. Tilbage. Bliv. Og sådan træner man det mere og mere. Du holder hånden. Og der må godt lige gå et øjeblik før tålmodighed,